Et liv som en so. Søerne er grundlaget for hele svineproduktionen. Her kan du se, hvordan en so lever. Når soen er 7 til 9 måneder, parres den første gang. Parringen sker enten med en årne eller en kunstig insemination. Inseminationen foregår med, at der bliver sprøjtet et sæd ind i soen med hjælp af et plastikrør. Nogle uger senere finder de ud af, om befrugtningen lykkes. Det sker ved ultralydsscanning. Hvis der er fostret i soen, betyder det, at den er drægtig. 4 uger efter inseminationen bliver den flyttet over i drægtighedshallen. En uge inden den skal fare, det vil sige, at den skal føde, flyttes den over i farestallen. Den har nu taget 50 kilo på. Soen får i gennemsnittet 13 pattegris, når den skal fare. Det tager mellem 3 til 6 timer, så er alle pattegrisene ude, men nogle gange kan det også tage helt op til et døgn. Pattegris og dier har brug for meget næring. Soen får alt det foder, den kan spise. Det bliver ofte 7 kilo om dagen, samt de 20-30 liter vand, soen drikker om dagen. Efter 4 uger har pattegrisene ikke behov for mælken fra deres mor. De flyttes over i smågrisestallen. Soen bliver rykket tilbage til løbeafdelingen, hvor den igen skal parres eller insemineres. Da der går 22 uger mellem hver kuld, får den i gennemsnit 2 til 3 kuld om året. Soen bliver taget væk fra 3 til 3,5 år, hvor den bliver sendt til slagteriet.